den, når vi går tilbage, ikke? Så skal vi til års SIF'er. Nu er vi kommet op på så mange navne, og det er simpelthen bare dejligt. Og vi er på 31 navne på pokalen i forvejen. Det har vi brugt aften på at læse op nu her, så det står også i den lille ekstra folder. Så vi går bare videre til nummer 32. Og det er simpelthen skønt. Der er stadig kamp om det. Der er stadig nye navne, der presser på. Der er jo nogen, der har haft den to gange allerede, men der er ingen, der siger, hvor mange gange man kan få den. Det er bestyrelsen, der bestemmer. Og vi har igen voteret, og vi havde der flere emner op og vende, og vi har fundet et navn. Hun! Så har vi da, de halver jeg væk. Ja, så ved vi i hvert fald, hvad vi kører. Hun ses ikke så meget heroppe på stadion. Hun er kun 14 dage årligt, men der bor hun overhoppe. Hun har siddet i bestyrelsen i SF i ikke mindre end 19 år, fra 99 startede hun, og hun er sådan set holdt i 17. Men det glemmer vi lige her. Hun er primært været formand for festudvalget. For 10-12 år siden, der var hun i 2-3 år også formand for gymnastikudvalget. Og samtidig med det, så ledede hun da i hvert fald et, måske to hold. Ingen problem med det. Nu går vi over og siger, du har rigtig mange evner. Nå, snakker jeg kun foreningsmæssigt, det kender jeg alt så meget til. Du har altid kunne finde dine medlemmer i udvalget. Og du har altid fundet nogle fantastisk dygtige og hammer stabile medarbejdere, medhjælpere, medlemmer. De er alle sammen, jeg tror, de fleste af dem er rundt 15 år. Og det er det, noget at sige til, fordi når festudvalget de holder møde, så mødes de kl. 15, 16 en lørdag, tager deres påhæng med, og festudvalget det er næsten damer det hele, så det er en bund mænd, der kommer med. De mænder, de laver mad. Festudvalget holder møde i 2 timer. Så holder festudvalget fest. Og det har de gjort rigtig, rigtig mange gange. Vi er lidt misundt i de andre udvalg, at vi rammer sådan udvalg der, men det har bare været helt fantastisk, det sammenhold, jeg har haft i det der lille team. Og så har du min sanden taget røven på mig 2 gange, kære dame. Første gang, da du lige pludselig inviterede hele byen til min 25-års jubilæum som bestyrelsesmedlem i SIF. Og det var jeg noget overrasket over, for jeg har sådan set været der i 28,5 år. Der er jo manden dernede, I er kommet nok i bedste fald, var planen. Og I er sådan set over med et afbud til javn, for I skal passe børnebørn. Og børnebørn, vi er de vældt jo fandme i stridets rømme, så det er... Hvis jeg kommer i år, så når jeg aldrig at komme med at prøve at. Men Gitte Thorøy Larsen, vil du lige komme herop? Sådan forening i så mange år, det er fordi, at man har haft æren af at arbejde sammen med utrolig mange fantastiske mennesker. Tusind tak til alle jer, der sidder i udvalg eller bestyrelse sammen med. Tak. Fra Pastella på 1177. Så har vi fra KD Træservice ved Kæren på 1644.
Peter, er du okay?